Okay, du ved, så synes jeg, at sådan en lang dag i skolen, så kan man da ikke være med at løfte. Skrømmer ikke? Spejler ikke? Ja, det kan vi godt. Kom. Hej igen. Så jeg tænker lige på toilet. Ja, ses. Så var det dig, der sagde nu lige sådan, der snakkede til mig og sådan noget? Nej. Jeg sagde ikke noget. Jeg var også spist. Men der var ikke engang, der sagde noget til mig. Men så var han sagde sådan, hej. Og så var det, hvem er du? Så. Og så svarede han mig ikke. Hvad var det? Er det til mig? Ja. Jeg skulle ud og undersøge det. Hvor var det henne? Det var derude. Det kan jeg ikke. Derude? Ja, det var lige derude. Men der er jo ikke. Der er jo ikke noget. Jeg skal lige ned. Jeg synes, det er kommet herinde fra. Det er jo tydeligt. Okay, Thijs. Thijs, det er faktisk ret creepy, det der. Nej, men ja. Hvad laver I i mit hus? Hvad er du? Ja, det gad jeg også godt vide, men det er jo mit hus, så... Du siger bare stille, du gør. Du har ikke noget at gøre. Ja. Jamen, vi kunne godt bare tænke os at vide, hvem du er. Ja, det synes jeg også. Okay, mine børn. Nu skal I høre. Jeg er her. At dræbe jer. Så I burde nok løbe nu. Men hvem er du? Yeah. Jeg er bare Anders fra Viborg. Så kom din normale stemmeligbus bare frem, hva'? Og jeg skider bank med ligeglad med, om du kommer fra Viborg, om du hedder Anders, eller du hedder Børge, eller hvad den hedder. Farvel, skrid ud af mit hus. Nej. Nu er jeg godt nok ved at være super dejlig. Farvel! Shit. Tak fordi I så med. Ja, husk at like og subscribe. Ja, og husk at gerne at følge vores Instagram. Der kommer lige et klip med det her. Og så, nej. Så nu er der så kun én ting at sige tilbage, og det er... Hej. Det er tak fordi I gør sig med. Husk at smide like og subscribe. Og smide en god kommentar. Og gå med at godt se din Instagram. Okay. Ja. Ja, det måtte jeg ikke. Men Det er ikke så fucking lortefolk til at følge mig. Ej, du skal ikke sige bare subscribe, hvis de er lort. Jo. Og så Simon. Nej. Ikke noget. Ja, ikke noget. Det glemmer vi bare, det der. Men ja, skal vi gøre den? Ja. Peace.